Ballorama præsenterer Challenge Danmark. Triathlon på både hel- og halvdistance. Heldistance 3,8 km svømning, 180 km cykling og 42,195 km løb. Halvdistance 1,9 km svømning, 90 km cykling og 21,1 km løb. Svømning vil foregå i Fuglsang Sø ved Herning. Cykelstarten går fra Fuglsang Sø og tager atleterne med ud på den flade jyske hede, inden de rammer Billund, og det vil være skiftezone ved LaLandia. Løberuten foregår i Billund centrum. Det bliver en flad løberute, hvor der er mulighed for at se atleterne op til 8 gange per omgang. Det hele bliver mediedækket og live transmitteret til storskærm, web og tv af Ballorama.